Samme nummer igen. I sendte spiller fornuftigt, nu skal han ud. Så er der vel ikke lavet skid. Han er lavet. Jeg fatter det simpelthen ikke. Thank you.
kører hjem. Ja, så taber du nok skidt. Ja, de to lejedrenge der, de mørke der. Ja. Jeg vil lige køre hjem igen, vi snakkes. Jamen det gør vi, du hilser, ikke? Jo, det gør du også, mange gange. Det skal jeg gøre. Hvis der er noget, så ringer du bare. Yes. Jo. Ja. Hey! Oh!
række op på Det er en anden, hvis I filmer det. Det er ham træeren, der er en byserøv. Det er ham træeren, der er en byserøv. Ja, undskyld, jeg siger det. Det skal ikke sige, man skal have mig. God dommer. Okay. Ja, det er godt. God fornøjelse. Thank you.
Ej, det er for tydeligt, Albrechtsen. Andreas, hårdt på bagerste! Hårdt på bagerste stolpe! Bare lige holde hænden op.
Han er ude, Frederik. Så bliver det lidt spændende alligevel, Rune. Så fik de også lidt foræret i dag. Det var den. Du er alt for venstrebenet, Mads. Vi skal lægge stille bolden, dommer. Sådan. Frederik Lund.
Vi vil lige få en frisk kommentar fra drengene her. Hvad siger I til sejren i dag? Det er KIF interview. Det er KIF. Hvad siger I til, der er vi målscore. Hvad siger vi til, tillykke med sejren, Indrik? Og det gule kort. Hvor Frederik, han skal have lige spørgsmål. Er det Barcelona, eller er det KIF? Tillykke. Er det video eller billeder? Vi går lige over for friske. Jeg har lige en kommentar til YouTube. Ja. YouTube, I skal se, I skal abonnere til Frederik Lund. Subscribe. Subscribe, Frederik Lund. Sig lige subscribe, Lund. Godt. De gider ikke subscribe dig. Og coach, tillykke med sejren. Subscribe, gå ind og abonner og subscribe. Frisk interview her. Hvad siger vi til det? Fandme ikke helt så frisk. Nå, okay. Men det er godt med en sejr. Det er godt. Ikke klip ud. Og Alexander? Ikke klip ud. Jeg har ingen kommentar. Nå, det er godt. Okay, det der ud, hvor jeg siger klip ud.